skole har vi alle de her spørgsmål, kunder ringer ind om, hvad så med, hvis det går i stykker, så er det jo bygget ind og så videre. Geberit, som der har stået for installationen her, har egentlig en lavet sådan, at når man tager sin topplade af, som der fungerer som en hylde, så kan man komme ind til sin cisterne. I sin cisterne, der kan man egentlig tage hele indmaden ud. Så kan rørlæggeren stå med sit system i hånden, i stedet for at stå og rode med det nede i cisternen. Det er sådan set blevet nemmere for os rørlæggere at reparere de her ting, selvom det på overfladen ser ud til at være mere bøvlet. Så er der jo kommet lidt mere stil over det, i form af, at vi har ikke så mange steder, hvor der kan samles støv. Vi har lige flader. Vi kan få ens vaskul ind under skålen.